Er du mellem 16 og 30 år? Og du er i tvivl om, hvordan du kan håndtere din privatøkonomi? Så er du ikke den eneste. WeGrow er en forening, der hjælper dig til at skabe en holdbar og realistisk privatøkonomi. WeGrow.dk kan jo tilmelde dig et uvilligt og ikke kommercielt uddannelsesprogram. Formålet er, at du kan tale frit om privatøkonomiens svære valg og beslutninger. Alt du skal gøre er at tilmelde dig på WeGrow.dk for kun 17 kr. Om måneden.